velkommen til Videnscenterets instruktionsfilm. I dag skal vi tage et kig nærmere på den her lille supersolder. Det er en supersolder, hvor man putter superet ind her. Det er ikke så fleksibelt, så der kan være lidt problematikker med superets størrelse. Men det er simpelthen en ting, som er med til at give borgere en kæmpe livskvalitet og gøre dem uafhængige af hjælpere, så de selv netop kan drikke deres kaffe, juice, te, sodavand, hvad det skulle være. Det kan være borgere, der er hele tiden lammet eller med sklerose. Og vi har lavet en podcast, der hedder Livet med hjælpemidler, hvor Jens har sklerose, og han forklarer netop, at den her supersolder er med til at give ham den allerstørste livskvalitet, fordi han netop bliver uafhængig af sin hjælper, som har stort set 24-7. Det er egentlig supersolder. Så det, I egentlig kan tænke lidt over nu, det er, hvordan kan vi innovere på sådan en supersolder? Hvad skal gøres anderledes? Kan man finde på noget andet måde, at superet bliver holdt på? Og eksempelvis, hvilke borgere har I mødt, som sådan en supersolder vil kunne være med til at øge deres livskvalitet?